Hej piger, og velkommen til den her vlog. It's my guy, Central C. If you got what it takes, I'll take it. This shit took ages. Should know that you can't rush greatness. Why you're too impatient? 1 million views ain't famous. Need me a crib, no neighbors. Mad, need me 1,000 acres. Can't wait till a man's on stages. I'm just not at that stage yet. Million views, I'm grateful. Love, broski thinks that I made it. What's the long-term vision? 2M in my daughter's saving. Cat fell back and I thought he fainted. Dirty trap, all the jakes don't rate it. Goddag, fyre! Okay, det der sker, det er, at vi skal ind i IKEA. Jeg skal have nogle rammer til nogle nye plakater, jeg har købt. Så det skal vi se, om de har inde i IKEA. Ja, shit, den er stor. Hvad skal den tynde der, skal jeg ikke? Den tynde ser fed. Og det er den, der laver skygger. Det er den, der har sådan en ekstra kant, så den laver sådan en skygge på. Inde på væggen. Har du fundet? 70 gange 100 i. Den er stor. Den skal op hjemme på væggen, jo. Så lad os lige gå hjem og få sat den op. Ja da. Vi har lige skiftet SD-kort. Maurice, det løb sgu tør for plads, åbenbart. Det kokser ligesom os. Jeg ser så med jer. Ja. Det er sgu da fedt, det der. Det er sgu da dope, er det ikke det? Yeah! Ja, det gjorde meget, det der. Det gjorde meget. Boom. Oh yeah. Damn. Så vi skulle have siddet i AMG'en. Vi har lige fået filmet en lille podcast her, og den kommer ud i næste uge. Hvor vi forklarer lidt om, hvad vores planer med hele YouTube-tingen og content-tingene er. Og lidt om os selv, så I ved det. Dem, der ikke ved det. I hvert fald. Og den kommer også op på YouTube. Både på Spotify og YouTube. I hørte det her først. I hørte det her først, ja. Jeg har hørt det for os. Og nu er vi på vej ud til genbrugsbutikken I EO. Take now i EO. Not reclaim. Nu får jeg lige en lille montage på vej derud. Vi skal lige Nå! Vi har ramt downtown Chicago nu. Og vi skal ind og se, om de har nogle godter inde i genbrugen her i downtown Chicago. Har de lukket, hvad? Downtown. Så er vi her sgu. Take now. Shit. Jeg har sgu fået mig en lille ny kapsket, tror jeg. Ja. Woohoo! Cover drop. Jeg cover den. Du cover den. Jeg cover den fandme. Er du også på udkig til det, eller hvad? Det er jeg da. Det er en kæmpe genbrug, det her. Oj. Hvad er så lige der, jo? Du kan slet ikke finde noget, der er fedt, eller hvad? Der er jo ikke noget fedt her. Ja! Se sådan en lille pis der. Der er også de små Lego-mænd der, eller Star Wars-mænd der. Er det Chewbacca? Ja, mand. Den er lidt fed, den der lille... R2-D2. Kraftet med en rust væk mobil. Nej, der er lille med green der. Ja. Jeg har faktisk let efter bumle, fordi jeg mangler bumle derhjemme. Bumle er der bare, mand. Prøv lige at se. Ej! Prøv at se superhelten den bagved. Den skal jeg have. Nej, hvor er den fin. Bumle. Fed er ham der, de er utrolige, eller hvad han hedder. Tada! Så har vi sgu været inde og snolde lidt. Vi har alle sammen fået noget, vi er glade for. Shit, jeg glemmer til at stille den op. Nej, hvor er det grov det her, mand. Klip til vi er hjemme. Det er ikke det fede, det her, Brixen. Den er fed, mand. Fuck, den er vild. Ej, hvor er den sej. Hvor er den hård. Prøv at se her. En lysvær slaverlam. Fuck, hvor hårdt. Det er kongeligt, det der. Shit, det er det er godt nok lidt mørkt til den der. Fokus her. Fokuseret. Nå, vi har lige hentet Maui her. Eller jeg har hentet Maui. Så fokuser dog. Jeg er dårlig til. Jeg er godt nok dårlig til at lave vlog. Jeg kan ikke snakke. Det bliver sådan en stumfilm. Nu er jeg over ved Maui igen, og vi skal lige ud og lave lidt hygge. Vi skal se, om han er klar på ballet, ham derovre. Han står derovre og leger med pap eller andet. Fuld koks. Og jeg er gået ind og blevet syg, som I kan høre. Jeg har ikke mere stemmen tilbage. Så det er Maui, der må snakke i dag, tænker jeg. Altså, er jeg fokus eller hvad? Ingen skid, jeg er i fokus. Så er der manuel fokus. Fuck det der. Så
Ja. Han er klar i 2 sekunder, og jeg har taget kolde forsyninger med til os. Så vi er bare klar. Vi er bare klar til en hyggedag. Er du klar til en hyggedag? Er vi klar, eller hvad? Det er bare en hyggedag i dag. Det har jeg lige sagt. Skal vi hjem med alle mine ting? Pas nu på. Vi sidder her. Tops, han er sgu fortrudt at købe den der lavalamp der. Den var ikke så fed alligevel. Så den skal vi lige ud og aflevere nu. Den bytter vi lige, og så finder vi ud af noget. Jeg tror, vi skal ned og have en is. Kigge lidt på både måske. Ja, vi har kigget på Jeff Bezos jagt. Og Travis Scott jagt. Den så meget fed ud her det er på bare, billedet. Men det er åbenbart bare et klistermærke af et lysvær, så den var slet ikke så fed alligevel. Så det bliver bare byttet lige så stille. Vi skal have pomfritter med aioli og ketchup. Så har vi fået vores pomfritter, og det ser rigtig godt ud. Jeg vil lige smage på dem. Er de varme? Vi smager nu en raw dog. Hør nu her, søde ven. De er gode. Hvad har vi spottet herude? Jeg spottede en fæboy. Sådan en lille jagt med sådan en... Vi tror, der er en golfvogn deroppe på. Det ser i hvert fald lidt vildt ud. Vi kunne ikke spise op, så vi har fået dem med i en bakke. Det er derfor. Det er hjernedel. Den er nummerplader på. En ordentlig krabat her. Husk at like og subscribe og kommentere, hvad I gerne vil se. Og så ses vi jo nok bare i næste video. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med, mand.